Godt. Vi skal prøve at se på den her opgave. Udgangspunktet er trekanten, der ligger hernede, hvor man kender koordinaterne til A og B, henholdsvis 0,0 og S,0, hvor S så er afstanden der er mellem de her to. Så kender man de to vinkler, alfa og beta, og så skal man så bestemme koordinaterne til X og Y, eller til punktet C, givet ved deres henholdsvis X og Y koordinat. Og den er så givet ved de to formler, der er givet heroppe. Så man skal forestille sig, at man går ud, og så har man meget præcist opmålt en eller anden afstand mellem to punkter. Så har man målt to vinkler, og så vil man gerne bestemme, hvor det her punkt er. Og det vi så mere præcist skal se på, det er for nogle bestemte værdier af de her vinkler, altså alfa og beta, givet ved 49 grader og 66, og en bestemt længde af S, de her er næsten 500 meter, så skal jeg finde ud af, hvordan en usikkerhed på vinkel alfa og vinkel beta påvirker de værdier, vi kan få ud på x og y. Og den måde, vi skal regne på det på, det er, at vi skal starte med at finde en gradient med hensyn til både alfa og beta, og så skal jeg finde ud af, jamen, hvor meget betyder den her måleusikkerhed, og så til sidst så skal vi så finde en firkant eller et eller andet område, hvor vi kan sige, at punktet med sikkerhed ligger indenfor, når vi har en måleusikkerhed på de her plus minus 0,3 grader. Og det her, det lugter jo rigtig meget af, at vi skal regne med usikkerheder, og hvordan usikkerheder på nogle værdier kommer igennem funktioner, og hvad der nu kommer ud af det. Så det skal vi lige se lidt nærmere på, hvordan vi egentlig håndterer usikkerheder, når vi har en funktion af flere variable. Og det bliver så et udgangspunkt i, hvordan en taludvikling er. Så det her, det bliver ikke så meget med, hvordan man løser den her specifikke opgave, men mere med, hvordan går man til en opgave som det her. Så udgangspunktet er, at vi har en funktion, vi kan kalde den S eller X, som afhænger af både alfa og beta. Og det kan så være et eller andet langt udtryk med S, og så var det noget med cosinus alfa, alfa sinus beta. Delt med sinus til summen af de to. Godt. Sådan der. Og den her afhænger jo på en eller anden kompliceret måde af både vinklen alfa og vinklen beta og den her strækning S. Så der er rigtig mange måder, at det her kan påvirkes på. Men det vi egentlig gerne vil, det er, at vi vil gerne lave en taludvikling af den her funktion omkring det punkt, vi har målt på. Det vil sige, at vi vil gerne prøve at lave et polynomie p, som også afhænger af alfa og beta. Og så vil vi gerne kunne skrive den op som den her, på den her måde, med en eller anden konstant værdi. Og så plus, hvis vi nu ændrer lidt på alfa, hvad det så gør ved resultatet. Så har vi en ny konstant her. Og tilsvarende, hvis vi ændrer lidt på beta, hvordan det så ændrer på resultatet. Og en måde at bestemme de her værdier på, det er at se på det her som et Taylor-polynomie, hvor vi har en alfa 0 værdi og en beta 0 værdi. Det er så de mål, vi har i opgaven. De målte værdier. Og det skal vi så indsætte herop. Så det er bare sådan en indskudt bemærkning. Men hvis vi forestiller os, at vi stiller os lige præcis på værdien alfa 0 og beta 0, så vil det her led falde ud, og det her led vil også falde ud. Og så det, der er tilbage, jamen det er så funktionsværdien i det punkt. Altså, hvor vi skriver x, og så alfa 0 og beta 0. Og så skal vi så prøve at have styr på, jamen hvis vi nu ændrer lidt på alfa for eksempel, hvordan ændrer funktionsværdien så? Det
Det gør jeg på den her måde med, at vi tager ser på, hvordan alfa er ændret, hvor meget den er blevet flyttet i den retning ud fra det punkt, vi startede på. Derfor vi trækker alfa 0 fra. Og så skal vi tage den partielt afledte af funktionen x med hensyn til alfa. Og så skal vi egentlig gøre det tilsvarende bare med hensyn til beta, så det skriver jeg lige her nedenunder. Så beta lige med, eller beta minus beta 0, og så den partielle afledte af x med hensyn til beta. Og så har vi en førsteordens taleudvikling af den her x-funktion omkring det punkt, vi har målt. Og på den måde kan vi se, jamen, hvor følsom er den over for ændringer i alfa-værdien, hvor følsom er den over for ændringer i beta-værdien, og det er simpelthen givet ved størrelsen herover. Så det næste vi gør, det er at i stedet for den her størrelse, så indsæt den fejl, vi kan få, og så nøjes med at tage den numeriske værdi af de partielle afledte. Fordi så får vi et mål for, hvor præcis har vi bestemt den her størrelse. Så så det bliver en beregning med usikkerhed. Så man kan sige, at x, hvor vi har målt den til alfa 0 plus minus delta alfa, nu skal jeg lige have tegnet det rigtigt, og beta 0 plus minus delta beta, har så den her værdi. Første omgang så glemmer vi alt om usikkerheden, og så beregner vi bare x af alfa 0 og beta 0. Og så fortsætter jeg hernede, så skal jeg lægge noget til. Det skal faktisk være plus minus. Og så skal vi have størrelsen på alfa-usikkerheden. Jeg bliver ved med at skrive det som dag. Og så skal jeg gange med størrelsen af den partielle afledte i den retning. Og tilsvarende med usikkerheden i beta. Og så også gange med størrelsen af den partielle afledte i den retning. Sådan her. Og det der så egentlig mangler i opgaven, det er at vi skal have beregnet de her partielle afledte. Og så skal vi have indsat værdierne af beta. Men alt det prøver vi at se nærmere på i Mathematica, og det bliver en ny lille video.